Rose bomb. Hvor langt du er ude? Findes en af dem. Lad os skotte os igen, mens jeg hylder. Ja, selvfølgelig ikke. Hvis vi dræber ham, så får vi selvfølgelig lidt. Hov, nu løber han. Han kan bare op, tror jeg. Skal vi eller gå sammen? Fanden, den gik ned bagved. Ja, de smed den her til mig. En ned væk. Er der en mere? Hvad fanden det var, de havde med? What? Der kommer en lastbil med. Havde du et loadout? Ja, ja. Åh, oh, jeg downede herinde, og jeg downede ham deroppe. Jeg var alene ham der. Det er simpelthen to. Pas på clusteren. En nede på badeværelset. Der er en mere der, lige her nede under. Han er på heartbeaten, så du kan finde ham, hvis det er. Marker. Han prøver jo at være på playstore.